Jeg i Jylland brænder Cali weed. Mit tanker kører om en evergreen. Vi timer op om godt halvanden time. På grønne gader med dollargrin. Du siger, du ruller af, hvis jeg rester. Imens morgenerne bliver til nætter. Alle er blå, blå silhuetter. Jeg vil bare gå, I må længere med dig. Jeg har været inde og se Tour de France første etape i København, og så har jeg været op hos min farfar. Det er hver sommer. Jeg har været nu med min mor og far på hotel på Jallo, Dr. Holms Hotel. Der har været en stor gummibåd på Vossum Flod. Det er bøbervæfting, men flyder. Min sommerferie har jeg været på Café Victor. Der er mange kendte, der kommer. Og vi så Thalia fra Diamantfamilien. Det var ret sjovt, når jeg har set serien. Så tog vi til Kroatien, til Split, hvor vi sejlede fra Split til en lille ø, der hed Var. Det var Var. I min sommerferie, der startede jeg ud med at være et par dage på Roskilde Festival med mine veninder. Det var simpelthen fantastisk. Og så tog min kæreste og min lille søn på lidt over 2 år. Vi tog til Gardasøen, hvor der var svigerfamilie og venner. Og ja, rigtig varmt. Pasta og pizza hver evig eneste dag. Og så i sidste del af ferien, der tog vi til vores sommerhus i Melby, som ligger tæt ved Liseleje Strand. Og der stod jeg nærmest på en trampolin i 5 dage i streg. Der er fart på med en søn på lidt over 2 år. Så nu kunne jeg faktisk godt trænge til lidt mere ferie. Den har været alt for kort. Og så har jeg været i Sydfrankrig med min mor og søster. Så fløj vi derfra til London, hvor jeg var inde og se Fulham Liverpool. Den blev 2-2. Liverpool var piv elendig. Jeg har været i Sverige. Badet koldt stykke. Uff, det er koldt. Så har jeg spillet tennis med min far. Badet med min mor. Og danset sommerdanse i Fælledparken. Jeg har haft en rigtig god sommer. Dejligt at være tilbage. Skide god sommerferie. Skide godt, ikke? Der er mange tøj i byen af kogen i smil. Ser du gå alene rundt. Jeg ved ikke, hvad du tænker på, når. Men du kan, ja. Har det som en gigolo. Der er på vej til penge lige nu.